Efter en måneds eftersøgning har Udlændinge- og Integrationsministeriet nu kontakt til 5 ud af 8 syge asylansøgere, der kan være sendt ulovligt ud af Danmark. Eftersøgningen blev sat i gang, da Inger Støjberg, minister for området, i januar erkendte, at hendes ministerium kan have fejlbehandlet deres sager. Men 3 af de udviste, at det altså ikke lykkedes at komme i kontakt med, og på et samråd i dag havlede kritikken ned over ministeren. Igen er Inger Støjberg på vej til en byge af spørgsmål. Vi har en minister, der er meget, meget uvillig. Det er en sag, der handler om, at meget syge mennesker er i fare for at være blevet sendt ud af Danmark på ulovlig grundlag, og det kan man faktisk dø af. Det nye stormløb fra oppositionen mod Støjberg drejer sig om syge flygtninge som Nasser Husseini, der fulgte samrådet i Sandholm-lejren. Man kræfter mig fra Afghanistan, men slet ikke måske kalderne af mig, han kom til Danmark i 2010 og fik humanitært ophold på grund af sin hjertesygdom. Men i februar 2017 blev han sendt tilbage til Afghanistan. På et samråd i januar erkendte Inger Støjberg, at Husseini og 7 andre kunne være udvist i strid med en dom ved Menneskerettighedsdomstolen fra 2016. Dommen slår fast, at syge udlændinge kun må udvises, hvis de har adgang til deres medicin. Der er tale om et meget beklageligt forløb, som jeg som minister selv sagt ikke er tilfreds med. For selvom Justitsministeriet 2 gange i foråret 2017 gjorde Støjbergs ministerium opmærksom på dommen, gik der over et år før Udlændinge- og Integrationsministeriet rettede ind. Hvad i alverden har de foretaget sig i det ministerium? Og gik i gang med at finde de 8 syge udviste som Husseini. Vi forventer sådan set af alle borgere i det her land, at de overholder lovene. Det gælder altså også en minister og et ministerium. Inger Støjberg forklarer de mange måneders fejl med ekstrem travlhed hos embedsmændene i ministeriet. Men beklager på samråd igen og igen rod og langsomlighed i ministeriet. Og ja, det er også kommet til at tage urimelig lang tid. Selv afviser hun at have kendt til forkert sagsbehandling. Og jeg har således ikke misinformeret Folketinget.